Nu viser jeg ikke er klar. Værsgo. Skal I høre. I kender alle sammen en tomat gik en tur. Må jeg høre jer synge den? En tomat gik en tur på en trekantet mur. Da en fireben på 5 tog sin 6 løber frem. Skød en 7 sover ned. Klokken 8 og red på en 9 halet kat. Gennem 10 købenat. Det er flot. I kan den meget bedre end mig. Men det jeg kunne tænke mig at snakke med jer om i dag, det er at snakke om, hvad betyder det egentlig? En tomat gik en tur. Hvad betyder det her? Det betyder, at... En tomat kan jo ikke rigtig gå en tur. Nej, men det er fordi, man kan lege det. Det er sådan en slags... Ja, Hvis man har et legetøj, en tomat, så kan man lege, når den havde et ben. Jo, det er rigtigt. Marie? Det er også en talsang, Ja, hvor man kan lære til op til 10. det er det nemlig. Man kan nemlig, alle tallene op til 10 er nemlig en tomat, eller en tomat, ikke? Og så på en trekantet mur, og et fireben på 5, tog sin 6 løber frem, skød en 7 sover ned, klokken 8 og red på en 9-halet kat gennem 10 køb en nat. Marie? Man tæller jo op til 10, og så er det, og man kan jo heller næsten ikke høre total, fordi en 2, Det er rigtigt. nej. Men hvis man så skal, så kan man jo også bare sige det, så kan man godt høre, hvis man bare gør sådan her. 1, 2, mat gik en tur på en trekantet mur. Ja, det er rigtigt. Og så bare sådan videre. 2. Men samtidig med, at det er en talsang, så er der også en lille historie i det. Ikke også? Men der er også noget, der er lidt sludder, efter min mening, Hvornår skal vi drikke kaffe? bagefter. Jeg vil ikke have kaffe. Først kunne jeg Jeg tænke vil mig, ikke have kaffe. jeg skal lige høre. En tomat gik en tur. Kan den det? Ja, det er lidt sludder, ikke? Ja. Ikke rigtig, men et legetøj. Og så kan man sætte benene ind, og så kan man lege den ruller. Ja, men en rigtig tomat kan ikke, vel? Marie? Så det er også en historie, fordi en tomat gik en tur på en trekantet mur, da et fireben på 5 var et fireben med 5 ben til sin 6 Ja. løber frem. Men Marie, du siger, nu sagde du noget. Du sagde et fireben på 5. Hvad betyder det 5? At den har 5 ben. Nej, sådan hører jeg det ikke. Hvad siger du, André? Hvad betyder det? Måske betyder det, at en tomat... Nej, et fireben på 5. Hvad betyder et fireben på 5? Er det ikke det der ovenpå? Og der er 5 af de der skrald ovenpå. Jeg skal lige høre, Peter, hvad siger du? Måske er der 5 tomater. Jeg tror, det er et fireben. Ja, klar. En kan godt trille ned ad gulvet, og jeg har lært at tælle bogstaver. Og jeg har lært, hvordan bogstaver ser ud, og hvordan lydene, de passer. Det smager godt. Men et fireben på 5, jeg tror, det betyder på 5 år. Tror I ikke det? At tomaten koster 5 kroner. Men tomaten, den gik på en trekantet mur. En trekantet mur, det er jo ikke noget røvl, vel? Men et fireben, der er 5 år, tror jeg. Ja. Man kan jo også sige, at tomaten-historien handler om, at den skulle møde dens venner. Ja. Og så var det, at de syngede sangen, fordi de synes, den var så god. Okay, ja. Hvad siger Marie? Nå. Man kan jo ikke høre det, men så kan man jo snakke stille og roligt, eller man kan synge den stille og roligt. Ellers kan man jo ikke så godt høre alle tallene. Nej, det er rigtigt. Men jeg skal også spørge om en ting. Et fireben, kan de tage en 6-løber frem? Nej. Ved I, hvad en 6-løber er? Ved du Jeg det? tror, den skyder. Ja, det er rigtigt.
Og så er det noget med, der er vist 6 huller i, eller plads til 6. Eller kan den skyde 5 gange? Ja, Eller 6. 6 gange, det er nok det. Eller kan den skyde 6 kanoner på en gang? Jeg tror ikke, det er kanoner. Eller sådan nogle kugler, der skyder med. Ja, jeg tror, det er 6 af sådan nogle kugler, den kan skyde på. Lige efter hinanden. Ja. Men Mie, hvorfor var det, vi skulle komme herind? Fordi vi lige skulle snakke om det her. Og René, han vil så gerne have, at vi skal snakke om det. Så derfor. Men hvorfor tog du ikke nogen af de andre børn? Nej, fordi vi havde valgt, at det skulle være jer. For vi synes, I er så dygtige. Det var derfor, det skulle være jer. Og Men så skal jeg spørge. Nu har vi snakket om, hvad en seksløber er. Men så står der, at de skød en 7-sover. Hvad er en 7-sover? en, der sover rigtig længe. Ja, det er rigtigt. Er I nogle gange 7-sover? Nej. Nej? Min lille søster og min mor og far om fridagene. Okay. Men ved du hvad? Nej, far, man ønsker tidligt op i dag. Så var I ikke 7-sover. Nej. Peter? Eller vi måske til 7, når er 7 på uret. Ja, men det tror jeg ikke. Jeg tror, det er noget, man kalder det en, der sover længe. Så kalder man det en 7-sover. Men det, ved du hvad? Min mor, hun sov rigtig længe. Hun hviler lidt. Det er også dejligt en gang med hvilser. Jeg tror bare, det er en 7-sover. Fordi 7, og så ellers kunne det også lyde så, at han snorker 7 gange, mens han sover. Ja, det kunne det også, det kunne det også være. Ja, det kan man aldrig vide. Eller han leger 7 gange. Men der stod, at det skete, altså han skød en 7-sover ned klokken 8. Klokken 8 er det, hvornår er det? Ida? Jeg mente noget andet. Nå, hvad mener du? Min far, han står altid op klokken 9. Nå. Nogle gange står han altså før op. Ja. Marie? Det kan jo også være det med 8. Det kan jo være, at han klokken 8 red på en hest, eller en hest, og skød 7-sover ned klokken 8, og så red den klokken 8. Ja, det kan være om morgenen eller om aftenen. Klokken 8, ikke også? Jamen, jeg tror nok, det er tidlig morgen, Okay. eller sådan om... Eller må det være om sådan... Der, det er, når du sagde der. Ja. Det kan jeg ikke. Men så står der, og så red han på en nihalet kat. Hvad er en nihalet kat? Nå, nu spørger jeg André. Jeg tror, det er sådan en med sådan en lang hale, og så er der nogen, der red på den, så var den død. Hvad tror du, det er, Peter? Ja, de har fanget en katte. Tror du, det er en kat, der bare har 9 haler? Er det? Men det er en nihalet kat, står der jo. Marie? Jeg tror, det er en kat med 9 haler, eller 9 hår på halen. Okay. Eller 9 striber, eller noget. Eller en... Spørg lige Ida. Eller det var, at de skydte den, og så var det, at de kunne lave sådan noget 9-halede striber, og så kunne de lave over igen. Okay, så de malede den nærmest. Okay. Hvad siger du, Clara? Eller måske havde den 5. Eller måske havde den 10 striber. Okay. Ja. Men en nihalet kat, det er et begreb, man har sagt i mange, mange år. For mange år siden. Der betød det faktisk, det var en pisk. En pisk med 9 snore, hvor man kunne slå nogen. Så kaldte man det en nihalet kat, fordi den kunne slå med de der 9 snore. Og det var nogen, der var lavet af læder, så det gjorde rigtig ondt at blive slået med sådan en. Og så står der, de red gennem Tikøb en nat. Tikøb, hvad er det, Ida? Det er, at man kan købe ind om aftenen, og så nogle gange, så er det, at når man er vågen, så kan man godt, hvis man ikke havde husket det. Nå ja, det er rigtigt. Men Tikøb, Marie, hvad mener du der? Måske sådan en butik, hvor det alt koster 10 kroner, eller Nå, ligesom tieren. ja, eller
hvor der er 9 ting i en forretning, eller 9 kasser, eller 9 steder, man kan købe, eller 9 butikker i et stort butik. Men Tikøb, det er faktisk en bygd, der hedder det, oppe i Nordsjælland. Men det er rigtigt, man kunne godt forestille sig nogle andre ting. Hvis vi kunne slutte her, så kunne vi sige, at Marie har ret i, at det er sådan en talleg-sang, hvor man tæller fra 1 til 10. Og så er det sådan set også en fjollesang. Fordi man bruger alle mulige ord, som har et tal i sig. Ikke? Så vi skal lige slutte med, at I, ligesom det I begyndte, kan I ikke lige synge den en gang til? En tomat gik en tur på en trekantet mur, da en 4 ben på 5 tog sin 6 løber frem, tog en 7 sover ned, klokken 8 er red, på en 9 Hello Cat, igennem 10 købenat. Tak for det. Super, det er flot. Tak for det. Ja.